Hej bloggen! Hej! Vi vil lige starte med at lave et outfit of the day, og så bagefter så er det vist en musikvideo, var det ikke? Ja. Skal jeg starte? Ja. Altså, jeg har iført mig mine nye sorte solbriller. Og så en sort top. Og så et par sorte bukser. Og indenunder det, så har jeg mine frække sorte trusser og mit lille båndhåndtag. Og så har jeg sorte sokker. Men så kører jeg ikke stilen helt rent, fordi jeg har nemlig sådan en hvid BH på med sorte prikker. Ja, sådan der. Så sidder den bedst. Vil du nu? Ja. Jeg har en grøn hættetrøje på fra H&M. Og så har jeg en hvid top indenunder. Og så har jeg sådan nogle fine joggingbukser, og jeg har ingen trusser på. Og så har jeg sådan en BH, den er så hvid og pink, ikke? Sådan meget fedt outfit, synes jeg selv, for sådan en søndag. Og nu vil vi så lige vise en video, og vi har virkelig øvet os meget på det her. Og det var så det. Og så vil vi bare sige, glæd jer til i morgen. Ja. Vi skal bare virkelig ud og give den gas. Og vi tager jo selvfølgelig billeder til bloggen. Og tusind tak, fordi I kiggede med. Ja. I kan huske at stemme på os til Modeblogprisen. Ja, vi elsker jer. Verdens bedste læser.